Ja. Jeg skal lige have en til Peter. Skal vi prøve de her nye mexicanske? Har I ikke fået dem? Jo. Jeg skal kraftedeme ikke have mexicansk øl. Hvad mener du med det? Jeg mener det, jeg siger. Jeg skal kraftedeme ikke have en mexicansk øl. Hof. Dos y quiz til dig. Dos y quiz. Dos y pip. Hvor fanden drikker du ikke noget, du kan udtale? Du er racist. Du er, Carl. Det ved du godt, ikke? Det er sgu da ikke. Oh, du er racist. Hvorfor er du så bange for alt? Der er bare en lille smule fremad. Det er jo bare en øl. Nej, det er ikke bare en øl. Sådan det starter. Det er racisme. Ej, slap nu af, Peter. Jeg kan sgu også bedre lide en hof. Du er da også så pisse racistisk. Står og giver folk ret, ikke? At tige er samtykke, William. Du burde jo smide halvdelen af dine kunder ud og sige, det der, det finder man ikke i herinde. Vi er altså ikke racister. Men når William, han har lige været nede at stemme på SF. Det er fandme godt, men ikke er sort. I har sgu så travlt med at fortælle, hvor skønt der er nede i Bananland. Jeg spørger bare, hvorfor fanden tager de så ikke bare hjem? Jeg har kraftedeme ikke bedt dem om at komme her. Vi har det travlt. Hvorfor rejser de ikke hjem? Det er sgu da fordi, de har kørt deres eget land i sæk. Det gælder dem alle sammen. Indere, afrikanere, araber og tyrker. De har sgu da smadret hele deres eget land, og så kommer de bare padlende herop i frugtkasser for at have videre nu. Du giver dig godt holde din kæft. Hvad? Jeg siger, at du skal holde dine syge meninger for dig selv. Nu er de jo kommet med i FN og fået miljøgrupper og stand-up-komikere. Og hvad så? Tyskere skal ikke have humor. Hvad mener du med det? Det havde de ikke i 30'erne, det kan jeg godt fortælle dig. Selvfølgelig er det det. Men det er det forbudt, ikke? Alt var forbudt. Nej, det var ej. Man havde ikke brug for humor dengang. Hvad er det? For helvede, der plejede en god kiosk der. Nu er det sushi bar i stedet for... Hvad i helvede er det galt med kebab? Kan du fortælle mig det? Du kan få kebab med kylling, du kan få kebab med fisk, med lækker fisk. Hvad skal sushi her? Det er kræfterne de gule japaner. Først kommer de og bomber Pearl Harbor. Og så bagefter kommer de her og dræber en god kiosk, ikke? Så giver man dem kraftedder med vinter og el. Lov mig en ting, min gode ven. Du skal stemme på nogle mennesker, som sender de forbandede japanske gule svin tilbage til deres eget butterland. Jeg skal ind og stemme, fordi jeg gør det også for jeres skyld, ikke? Eller, altså, som jeg, ikke? Som dig.